Hej med jer. I dag der vil jeg vise jer et trick, jeg engang fik af en gammel håndværker. Og først synes jeg lidt, det var sådan lige lidt noget fusk. Men jeg må bare sige, det er altså noget, der virker. Det vi kigger på her, det er, at vi har nogle forholdsvis dybe huller i den her væg her. Vi har haft kørt nogle ekspansionsbolde i til noget ribbe, der har været her. Og i den forbindelse, så har vi altså de her ret store huller, der er i væggen. Det skal vi have gjort noget ved. Og normalt så vil de fleste jo køre spartel på, lade det tørre, spartel på, lade det tørre osv. osv. Og det tager noget tid. Og det jeg viser jer nu, det er, jeg ved ikke om man kan sige, det er et fuskertrik. Det virker. Og det er faktisk ret effektivt. Det du skal bruge, det er, at du skal bruge et eller andet stoppeværktøj, noget man kan proppe papir ind i. Og det her det er bare almindelig toiletpapir eller køkkenrulle eller hvad du vil bruge. Og så skal du bruge superlim. Og så tænker man, det virker fusk. Men det virker. Det man først gør, det er, at man finder sit hul her, og så propper du ellers papir ind i hullet her. Det er det jo måske lige til den fornuftige side her. Og når du nu har proppet papiret sådan ind i hullet, så det fylder sådan, det må selvfølgelig ikke komme ud over overfladen her. Det skal jo blive indenunder. Og vi får proppet det ind i hullet. Jamen, så tager du simpelthen din superlim og sørger for, at papiret her, det bliver vådt af limen. Og det gør vi selvfølgelig også i den anden side. Propper godt med papir ind her. Og når man er færdig med det her, så bliver det altså stenhårdt. Jeg ved ikke, om man kan høre det ved siden af her. Jeg kan prøve at tage en mikrofon her, så I kan høre det herom. Det er stenhårdt. Og det betyder, at nu når jeg skal spartle, så skal jeg bare lægge tynd lag uden på det der. Tørretiden kommer ned, vi bruger mindre spartel. Alle er glade. Og om et par dage, så kan junior her, han kan rykke tilbage ind på sit værelse, uden at vi skal bruge alt for lang tid på, at det her det skal tørre. Så det var et lille trick herfra, og jeg håber, I kan bruge det. Tak fordi I så med.